vi vil også huske jer for, at vi kvalificerede os til DM i fodbold. Ja! Hvor det mest overraskende måske var, at vi fik et ganske pænt resultat ud af det. Men sådan blev det. Med udgangspunkt i nogle trivselsundersøgelser, eller en trivselsundersøgelse, vi har lavet på skolen, så kan det ikke udelukkes, at vi vil huske jer som den sure overgang. Det kan godt være, at jeg næste skoleår vil komme til at omtale jer som sådan, når jeg skal omtale jer for de nye elever. Men det må I jo så leve med. Men mest af alt vil vi huske jer som den overgang. Det var jeres overgang, der fik sat helt nye standarder for elevarbejdet her på skolen. Ingen nævnt og ingen glemt, i det vil være for omfattende at nævne alle dem, som har bidraget. Men jeg ser med stolthed på, at vi kan afvikle elevfester med næsten 800 deltagere. Jeg ser med glæde på, at vi har lavet hyggelige fredagscaféer, en sjov julekop og andre rigtig gode tiltag. Ikke mindst vores introtur for HH1'erne er en sand fornøjelse. Jeg kunne som sagt fremhæve enkelte af jer, men mener det ville være forkert, da rigtig mange af jer har bidraget på forskellige tidspunkter og med forskellige indsatser. Det har været teamwork. Der ligger unægteligt noget af et pres på de kommende årgange. Men det bliver jo så deres udfordring. Vi siger jer tak for indsatsen. Til sidst, til forældrene, vil jeg sige tak for lån. I afleverede dem som store teenagere for nu 3 år siden, og i dag får I dem tilbage som voksne. Og til studenterne vil jeg sige tak, fordi I valgte os som jeres gymnasium. Vi tror, det var et godt valg. Med disse ord dimitterer jeg årgang 2010 fra Handelsgymnasiet i Næstved. Hjertelig tillykke. Og så sker det. Vi skal i gang med at overrække jer jeres velfortjente beviser med flercifrede tal.